La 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 la. Giv mig alle dine penge, du bandit. Lava Ami. Og så med hvidt sand. Korrekt. Tak. Abonner på min kanal. Du er heldig at overleve på grund af at lytte til Li Sunshang. Din forbindelse med ham er brudt. Vi skal også reparere Hvad det. siger du? Det der skete var, at dine aktier tog skade. Dørklokken blev også sparket ind. Så vi skal lave en ordliste for dig. Lave en kunstig dør. Okay, hør mig ud. Ja, jeg kan høre noget jubel. Okay, så jeg vil dele nogle fakta. Det mindste øremærke, den krøllede, ved du det? De kaldes overøret, fordi de er bedre end ind-ear. Bahamas søger tilbud. Og jeg er meget sund. Ja, du er fuldstændig sund. Allah er stor. Filmen Deadpool 646 Submate. But jeg må sige, ser frem til det.